Jeg hedder Signe, og jeg spiller klaver. Jeg hedder Sofie, jeg spiller bas. Jeg hedder Alma, jeg spiller trommer. Jeg hedder Anna, jeg spiller saxofon. Jeg hedder Andrea, jeg spiller guitar. Jeg hedder Johanna, jeg spiller trompet. Jeg hedder Lisa, jeg spiller bas. Jeg hedder Megan, og jeg spiller trommer. Jeg hedder Jørlis, og jeg spiller trompet. Jeg hedder Alberte, og jeg spiller klaver. Jeg hedder Frederikke, og jeg spiller guitar. Jeg hedder Anna, og jeg spiller bas. Så har vi spillet en masse musik for hinanden og sammen med hinanden. Vi er blevet delt op i nogle grupper af alt efter hvilket instrument vi spiller. Og så har vi skulle sådan samarbejde. Vi fik at vide, at vi skulle finde på et eller andet, og så skulle vi spille det for hinanden bagefter. Sådan, vi fik 20 minutter eller sådan noget til at sætte den sammen. Og det var virkelig hyggeligt. Der er ikke så mange piger, der spiller instrumenter, så derfor så lavede Christoffer et projekt med piger, som spiller instrumenter. Jeg synes, det er lidt gysligt at improvisere, fordi man ved ikke rigtig, hvad andre folk tænker om det. Fordi man har ikke prøvet det før. Det kan være meget grænseoverskridende at improvisere, men samtidig skide spændende og sjovt. Johanna sagde en fed ting i går om, at når man spiller musik, så kan man ikke rigtig lave fejl, fordi man ligesom bare laver en ny melodi, og det er vel lidt sådan, det er at improvisere. Så har vi sådan professionelle kvinder, som kommer og spiller og hjælper os med at spille. Og det gør vi sådan en gang om måneden. Og så fører det videre på en ny måde. Og også omvendt, tror jeg. Og også omvendt, ja. Jeg synes, det var skide sjovt. Ja. Jeg møder nogle andre på samme instrument som en selv, som er et andet sted, kan nogle andre ting. Fedt. med noget solo og sådan lidt forskelligt. Så øvede det mange gange. Summertime. Summertime. Ja, summertime. Og vi har groupet hele dagen lang.